I 2030, forudsat at alle de aftaler, der er indgået, bliver overholdt, og alle når deres ambitionsniveauer, der vil vi have 140 millioner elbiler i verden. Og det vil reducere den globale udledning af de her drivhusgasser med 0,4%. Hvis du så sidder lidt med nejhatten på og tænker 0,4%, altså hvis det er det, der skal redde verden, det lyder som om det er sådan lige underkanten, så vil jeg give dig fuldstændig ret. Hvis du også sidder og tænker, 140 millioner elbiler, der alle sammen skal sælges med en eller anden form for tilskud eller skattelettelse, det lyder som en meget, meget dyr måde at opnå en reduktion på 0,4% på, så har du også ret. De her 140 millioner elbiler, det tal kommer fra det, der hedder IEA, det er International Energy Agency, og altså, det forslår som skrædder af helvede, kan man sige. Ikke desto mindre, så ser vi jo allerede nu, at der begynder at komme lover og regler om, at benzin- og dieselbiler, de skal simpelthen forbydes, og det vil sige, en bil som den her, den vil snart være ulovlig. Om 10 år, så bliver det forbudt at køre rundt i den. Det er en Mercedes GLA, og det er også en lille crossover, der rammer lige hjertet på hele familien Danmark, med en økonomisk firecylindret benzinmotor, automatgear og masser af komfortudstyr. I det hele taget en utrolig dejlig bil, men den har jo ikke, i den her version i hvert fald, hverken hybrid eller elmotor. Så det er ud med den, den bliver forbudt. Hvilket så giver lidt andet problem. Og det er jo ikke fordi elbiler ikke er sjove at køre i, og det er ikke fordi de nye elbiler kører godt, for det gør de bestemt. Problemet ved dem er bare, at de som regel kun kan sælges med en eller anden form for tilskud eller en anden form for subsidier. Og det koster rigtig mange penge. I Norge, der er 10% af bilparken, det er elbiler, og det regner man med, koster den norske stat sådan 6-7 milliarder kroner om året sådan i rundetal. Og så tænker du sikkert, at det har jo så betydet, at nordmænd er begyndt at skifte til elbiler. Ja og nej. Altså det har betydet, det er, at mange nordmænd nu har en ekstra bil, som er en elbil. Ja, fordi det kan rigtig godt betale sig. Og så kan man sige, at når du har to biler, så har vi sådan set kun øget problemet. Ikke? Og det er jo fordi, når vi sælger de her biler med de her forskellige tilskud, så er det jo folk, som har det godt økonomisk, den øvre middelklasse, de går ikke ud og køre en elbil i stedet for en benzin- og dieselbil. De går ud og køre en elbil ved siden af den benzin- og dieselbil, de allerede har. Og så er det lidt som at skyde sig selv i foden, og bagefter sparke sig selv i nosserne. Men det er fordi, det føles godt at køre elbil. Vi får god samvittighed. Vi køber både aflader, og alle kan se, at vi ligesom har gjort noget. Ikke? Det er meget sådan vigtigt signalværdien. Fordi i praksis, jamen, så er det altså de der 0,4%. Og det er jo fordi, vi har alle de her problemer med elbilerne. For det første skal vi have produceret nogle batterier. Det gør vi ud i Kina, og det gør vi som kulkraft. Og det viser sig overraskende nok, at klimaet er lidt ligeglad med, hvor i verden de her drivhusgasser og skadelige emissioner bliver udledt. Det er ligesom om, det hele sådan kører op i et samlet globalt regnskab. Ja. Hvem havde set den komme? Og som vi har snakket om mange gange før, så er problemet selvfølgelig også, at det faktisk rigtig ofte udleder lige så meget CO2 at producere batteriet til en elbil, som en almindelig bil med benzin- eller dieselmotor ville udlede i hele sin levetid. Og det er vel at mærke, før vi begynder at lade strøm på dem, fordi det er jo så det næste problem, vi heller ikke har helt styr på. Eller for nu at citere chefen for det her International Energy Agency, Fatih Birol, som siger, hvis du tror, du kan redde verden med elbiler, så kan du godt tro om igen. Men hvad skal vi så gøre? For vi skal jo gøre et eller andet. Det er klart, det er der ingen, der fornægter. Spørgsmålet er bare, om vi er i gang med at gøre det rigtige. Det, som Fatih Birol fra IEA siger, det er, at vi skal satse mere på hybridbiler, fordi hybridbiler er allerede nu konkurrencedygtige i pris, det vil sige, at de kan sælges uden tilskud. De sparer lige så meget CO2 som en elbil i dens levetid. Vi har ikke nogen range anxiety, kan hurtigt fylde op og komme videre, selvom ladestanderen ikke skulle være ledig. Og så slipper vi for at skulle bygge en helt ny infrastruktur, for det kommer vi jo til, hvis vi skal have ikke bare 140 millioner elbiler, men 300 millioner elbiler, eller hvor mange 100 millioner elbiler det nu er sådan muligt, før vi får en besparelse på de globale emissioner, som du ved, er andet end 0, et eller andet, fordi 0, et eller andet, det er nok, tror jeg godt, vi kan blive enige om. Det er lidt ligegyldigt, ikke? Og det næste spørgsmål, vi skal stille os selv, er jo så, om bilerne i virkeligheden er der, vi skal starte, og vi skal bruge så mange penge og så mange ressourcer på at tvinge den teknologiske udvikling i en bestemt retning for at opnå de her 0,4%, i stedet for bare at lade forbrugerne diktere det selv, hvad de jo altid gør. Det her er som sagt den nye Mercedes GLA, og det er jo
helt naturligt den mest miljøvenlige, den mest økonomiske og den sikreste Mercedes GLA nogensinde, fordi det er den vej, udviklingen går i bilindustrien. Kunderne vil jo gerne have økonomiske biler, de vil også gerne have biler, der er miljøvenlige. Så hvis vi lader markedet passe sig selv, så skal den godt komme. Og så kan vi måske bruge energien på noget andet, fordi hvis vi virkelig skal have lavet noget, der batter, så skal vi kigge på den måde, vi laver el, og den måde, vi laver varme på. Der kan vi virkelig lave en besparelse, og det øjeblik, vi finder en billigere måde at gøre det på, så kan vi ikke kun ændre udviklingen 0,4%, så kan vi ændre den rigtig meget.